nogen hemmelighed, at vi går rigtig meget op i lokale råvarer og bæredygtighed. Nu har vi haft stor fokus på, hvor vores grøntsager kommer fra. Nu er det tid til kødet, så derfor vil vi cykle en tur ud til Varde Ådal Lam for at se lidt af, hvor vi får en stor del af vores kød fra. Så nu kan I godt spænde hjelmen og tage med på tur. Så er vi kommet ud til Varde Ådal Lam. Kun kvarter tog det for at cykle herud. Så nu vil vi lige lade Torben vise os rundt derude, så det glæder vi os meget til. Så er vi lige kommet hen til Torbens kalkuner. Og kan du sige et par enkelte ord om kalkunerne herude lige, Torben? Ja, det er sådan et lidt nyt projekt. Det er sådan nogle, der er 4 racer kalkuner, de gamle racer, som dem forventer vi jo sådan en del af. De er sådan lidt mere langsomgroende, og så har de jo masser af plads at bolde sig på her. Vi havde jo en afstemning på Facebook om, hvad for nogle retter I godt kunne tænke jer på. Og der er blandt andet en af dem, der vandt, det var jo vores pastaret med kylling. Og der er vi blevet enige om, at kyllingen den skal selvfølgelig komme herude fra Varde Ådal af. Så derfor er vi selvfølgelig blevet enige om, at det skal være de kyllinger, I ser her. Så nyd synet af dem. Kan du sige lidt om de kyllinger, I har herude? Ja, kyllingerne her, dem får vi, når de er varmefri ved en 4-5 ugers alderen. Og så slagter vi dem, når de er 12 uger. Der slagter vi hankyllingerne og hønkyllingen, når de er 14 uger. Så hver 14. dag har vi altid ferske kyllinger. Så vi kørt lidt ud og kigge på grise herude. Så bare hør, hvad er nu lige der for nogle grise, I har? Vores grise, det er så en blanding mellem landracer og Duroc. Og vi får dem der, når de bliver vendt fra, der moren der ved 10-12 ugers alderen. Og nu du kan se på den her mark her, den er de gået ind på i 5-6 uger. Prøv at se, hvor meget de har rodet jorden igennem. Jeg synes, det er så fantastisk, som de arbejder hele tiden med jorden og bruger deres evner til at rode op i jorden. Og så har de deres hytter, de kan gå ind i, men de ligger nu mest ude, når det er så varmt, som det er nu lige. Ja, det er dejligt vejr. Selv her sidst i september, ikke? Det er fantastisk. Ja. Og hvis det er over 15 grader, så laver vi jo søbehuller, så laver vi sådan nogle moderbad til dem, så de kan holde sig nedkølet. Og om sommeren, der har vi dem gående op i skoven, for det skygge er altså godt til gris, især om sommeren. Ja. Om vinteren kan de meget bedre klare sig på det her terræn her. Så er vi kommet ud til en masse ænder herude, Torben. Hvad er det for nogle ænder, I har? De ænder, du ser her, det er helt almindelig dansk landand. Det er den traditionelle and, vi kører med her. Hvad med størrelsen på ænderne, når de sådan er klar til, når vi skal have dem? Sådan, hvor store er de egentlig? Jamen altså, langt de fleste ænder, de ligger mellem 3 og 4 kilo, når vi har slagtet dem. Vi får dem som daggamle, og når vi begynder at slagte dem her i næste uge, vi får hold af 1000 i hver 3. uge, og har vi 3 hold. Og vi får dem daggamle, og når de er 16 uger, så slagter vi dem. De plejer i hvert fald at være dejlige fyldige, når de kommer. Også rart, at der er en lille smule fedt på ænderne, så der giver lidt smag til sovs og det der også. Ja, altså vi prøver at lave lidt fedt, og vi slutfodrer med ren ved. For det første synes vi, de er nemmere at slagte, og for det andet, så synes vi, det giver en bedre fedtsætning i ænderne. De kører jo står herude. Hvad er det for en race, I har? Jamen, det er sådan nogle skovkvæg, vi har her. Det er en blanding af forskellige racer, eller? Ja, det er 10 forskellige racer, der egentlig er kombineret sammen. Det er en utrolig robust, og så er de jo godmodige. Du kan se, hvor tålige de er. Vi kan stå her og snakke med dem alle sammen. De går på fin plads, ser det ud som her, og ned til Varde Å, og sådan, hvor meget plads har de egentlig? Sådan, jamen, du kan se, de har jo hele her, er bare 15 hektar her i en stykke her, hvor de går og græsser hele sommeren. Jamen, det er jo nogle fantastiske dyr. De er jo med til at
Og afgræs, det er jo her, kan vi få godt køre med maskinen. Du ser, hvor blød det er jo, så er det jo fedt at have dyr, det kan gå og omdanne sådan noget lækker græs til noget godt kød. Jo. Det er jo det, de kan. Ved man, om det giver noget til kødet, at det går ned ad en ådal, eller hvordan det er? Altså, vi ved, at vi græsfodrer kun vores dyr. Det vil sige, at dragtykker, som koen er her, det er jo en dragtykker, og den kan jo omsætte en masse græs. Vi putter den korn i, der kan man godt få måske lidt mere fedt på, men vi synes, at det er fantastisk, at kvæg kan omsætte græs til kød. Det er jo det, de i bund og grund kan. Ja. Og vi har en masse græs på sådan noget naturareal, som vi ellers kan få bjerget på andre vis. Så er vi kommet ud til lammene, ser det ud som. De ser også ud som om, de har godt en plads. Hvad er det egentlig for nogle lam, I har? Jamen, det er vores lam, det er jo en krydsning af forskellige. Vi slutter gerne af med en af de kødracer på, og så er det en lidt lettere moderfor, vi bruger. Så det er så en krydsningsrace. Og det er fordi, vi godt have en lidt lettere moderfor, så den kan gå ud, og så går den længere ud og kan græsse noget mere, så den er mere selvforsynende på den måde, kan man sige. Er der sådan en højsæson for lam, du ved? Også er det jo påske, kan man sige. Jamen det er det jo, altså der er mest salg i lam op til påske, men jeg synes jo de bedste lam, det er jo dem, der har gået og græsset hele sommeren, og som er færdige nu her om efteråret. Og hvad siger folk til det der lammekød? Altså er det sådan, hvad med de skrøner der, du ved, med det smager af uld og alt det der, du ved? Så vi oplever det lidt en gang imellem, men må bare sige, at vi har aldrig oplevet andet end superkvalitet, når vi har fået lam herude fra. Jeg synes, de er rigtig fine i smagen og sådan ting, men det har vel også lige så meget med racerne at gøre, har det ikke det? Jo, det tror jeg, det har, og så tror jeg igen det på, at det med, at de går og har det godt, og at vi har ingen transport af dem, før vi slagter, så vi undgår det stress omkring slagtning. Det tror jeg, der er en af de vigtige ting. Ja. Vi er i hvert fald glade for dem, blandt andet både som vi bruger meget kroner, når der er til påske, og så også, skanker og sådan noget, når vi temperaterer retter og sådan noget. Ja. Ja. Det er fantastisk. Vi kan godt smage, at de går ud og har det godt i hvert fald. Ja. Det synes jeg. Jamen, så har vi været lidt rundt på matriklen for at finde lidt af alle de dyr, der er herude. Og her til sidst så sidder vi lige ude foran Torben og deres gårdbutik. Og jeg kan se, at Torben han har lagt lidt specialpølse op, I også laver. Hvis vi lige skal smage den her, det er en lamme spejpølse, vi har her. Det smager fantastisk, og med lidt hvidløg og lidt i. Ja. Og man forstår jo ikke, at man er rej for lam, fordi du kan jo ikke fornemme det på nogen måde. Altså, det smager bare fantastisk. Jamen Torben, tak fordi vi måtte komme på besøg herude. Det var en sand fornøjelse at se det hele. Så vi glæder os hver uge til, der kommer varer indfra. Så. Jamen du ved, du er altid velkommen. Så har det været en skide hyggelig eftermiddag, vi har haft her. Og det er jo fedt, at du kan bruge nogle af vores varer på din menukort en gang imellem. Det er vi glade ved. Det er jeg glad for. Tak.